Det her er billeder af kokainproduktionen i Sydamerika. Gasolina. Kokabladet, der bliver overhældt med benzin, filmet af National Geographic. Nu klipper vi så til retskemisk afdeling i København. Nu vil jeg lige gøre rent efter mig, inden jeg går videre. Altså har vi kokain over det hele. De undersøger nemlig den kokain, som ankommer og bliver beslaglagt i Danmark. Og i videoen får du svar på, hvad der egentlig er i det ulovlige stof. Det er et lægemiddel, som blev solgt i Danmark. Nu bliver det kun solgt til dyr. Måske har du læst overskrifter om, at kokainen er renere end nogensinde. Men renere kokain er faktisk farligere kokain. Her sidder jeg med to kokainpulverprøver, som vi har modtaget fra politiet. Det her er retskemiker Irene Breve Müller. 1, 2, 3. Det er en prøve. Hun skal vise os, hvordan man tester stoffer som kokain og finder frem til indholdet og renheden. Det hele starter herinde. Det jeg gør herinde, det er, at jeg registrerer, og så beskriver vi det. Det er et pulver, det er hvidt, og det er en plastikpose. Så vil jeg veje den her. Så her er 5,4 gram kokain. Så vil jeg homogenisere det. Homogenisere det ligesom? Findele det. Alle klumper skal væk, så man kan lave to ens prøver af indholdet. Og så går vi næste hug. I næste hug tilsættes de to prøver metanol på dansk træsprit. Nu skal metanolen opløse det, der er opløseligt i pulver. Det vil sige, nu står den i 10 minutter og kører der. Kokain stammer fra kokaplanten, og når bladene er høstet og tørret, så skal de igennem en proces, hvor der tilsættes forskellige kemikalier, f.eks. svovlsyre, petroleum eller benzin. Men inden det havner i små poser, kan der undervejs blive tilsat forskellige fyld for at øge kokainens mængde og effekt og de kriminelles indtjening. Noget af fyldet ser du lige her. Men så ligger der noget i bunden, kan du se det, som ikke er opløst? Sukker. Eller hvad de ellers har puttet i, ja. Okay. Modermælserstatning er det vist Modermælserstatning. Også, kan de også finde på at putte i. Normalt analyserer retskemisk afdeling dog ikke det her bundfald. Det interessante finder de i selve væsken. Den skal nu undersøges for en lang række lægemidler og andre stoffer. I kokain kan det være koffein, det kan være levamisol, det kan være levamisol, ja, som er... Jamen det er faktisk et ormemiddel. Et ormemiddel? Ja, nu bliver det kun solgt til dyr. Men i gamle dage kunne man også købe det til mennesker, men det havde mange uheldige bivirkninger. Bivirkningen er, at de kan påvirke immunsystemet negativt, og i en stikprøve af det kokain, der blev beslaglagt i 2021, var ormemidlet klart det mest brugte tilsætningsmiddel. Andre eksempler var fenacetin, som er et smertestillende lægemiddel, men mistænkt for at være kræftfremkaldende, og procain, som er et lokalbedøvende lægemiddel. Rottegift, som der har floreret historier om, har de retskemiske afdelinger dog aldrig fundet i dansk beslaglagt narkotika. Og så går vi herind, og nu vil jeg have dem her af, fordi dem gider jeg ikke på nu. Efter screeningerne er vi nu klar til at bestemme renheden af prøverne. Altså, hvor meget er så rent faktisk kokain? Den, der laver styrkebestemmelser på, hvor meget kokain der er i pulveret. Nu har vi sat os ind foran computeren, der hvor Irene kan aflæse indholdet og renheden af prøverne. De er meget fine rene i øjeblikket, hva'? Og det passer altså meget godt ind i det store billede, som vi zoomer ud til, inden vi ser de sidste resultater fra retskemisk afdeling. I København bliver der gennemsnitligt målt en renhed af kokainen på 74%. Det er renere end i de andre store byer i Danmark. På landsplan har renheden af kokain de seneste år taget et stort hop opad. Og samme tendens ser man, måske ikke så overraskende, i resten af Europa. Her slår politifolk til mod et narkokartel fra Balkanlandene. Ifølge flere kilder, blandt andet Europol og mediet Balkan Insight, så spiller de kriminelle Balkan-netværk en voksende rolle på det europæiske kokainmarked. Balkan-netværk køber store mængder kokain direkte fra kilden i Sydamerika, uden mellemmænd. De kan have bidraget til at gøre kokainen billigere på europæiske markeder og muligvis også renere. Men herhjemme i Danmark kan kokainens renhed stadig svinge fra 14% til 90%, så den bane, du tager i dag, kan i princippet være 6 gange renere end den, du tog sidst. Renere, det tror jeg nemt kan opfattes som bedre, men det forholder sig jo lige modsat. Hvorfor? Renere betyder, at du tager en større dosis, og det, dermed er der en større risiko for, at du kommer ind i en forgiftningssituation. Du bliver meget varm, du får hjertebanken, tegn på hjerterytmeforstyrrelser, tegn på, at hjertet ikke får ilt nok ved, at du får brystsmerter. Du kan også blive bevidsthedspåvirket og krampe.
Så det er en livstruende tilstand, man kan ende op i. Den kokain, Irene viste i starten af videoen, viste sig at være hele 83% ren. Det der, det giver I til politiet, det, så når I er færdige. Ja, med det hele. Ikke? Kokain som pulver kan aldrig indeholde 100% kokain, så det er tæt på så rent som muligt, forklarer Irene. Resten af indholdet kan stamme fra kokaplanten og opløsningsmidlerne og det bundfald, du så. For prøven indeholder faktisk ingen af de lægemidler og andre stoffer, der blev testet for. Men det her, det er kokain, det er rent. Tak fordi du så med, og jeg håber også, du har lyst til at abonnere på vores kanal. Her har vi altså flere videoer, der kunne være spændende for dig. Den her handler for eksempel om Operation Goldfinger, der er blevet omtalt som Danmarks historiens største narkosag.